I næste opgave har vi en linje, der hedder M, og som går igennem kuglens centrum og punktet P0. Det betyder, at M skærer kuglefladen i punktet P0. Ligeledes så vil M gå igennem et andet punkt på kuglen, og det er det andet punkt, vi skal have fundet. Man kan gøre det, at man opstiller en parameterfremstilling for linjen igennem P0 og C, og så beregner man ellers skæringspunktet imellem den linje og så kuglen. Man kan også lave det som med rene vektorbetragtninger. For det må være sådan, at vektoren CP0 er lige med minus vektoren, der hedder CP1, hvor punktet P1 er det andet punkt på kuglen, som linjen går igennem. Og det betyder altså, at vi har et vektordiagram, og det er vektordiagram, der fremgår det, at vektoren OC, altså vektor OC, plus vektoren CP1 er lige med vektoren OP1. Da vektoren CP1 og CP0 er modsat rettet, jamen så må det jo betyde, at OC minus CP0 er lige med vektoren OP1, fordi vektor CP0 er lige med minus CP1. Så kan vi indføre koordinater, og OC, jamen det er jo så 4, 1, 11, minus vektoren CP0, som var minus 2, 4 og minus 4, det er så stadig vektoren til punktet P1, og det går så hen og giver en stadig vektor, der hedder 4 minus minus 2, det er 6, 1 minus 4, det er minus 3, og 11 minus minus 4, det er 15. Og det betyder altså, at skæringspunktet, det andet skæringspunkt, det punkt, der hedder P1, det må så have koordinaterne 6, minus 3, 15. Det var slut på gennemgangen.